Dønnet er et smukt moseområde, som ligger 17 km vest for Køge. I Dønnet blev der tidligere gravet tørv, og det var især vigtigt under 2. verdenskrig, hvor der var mangel på brændsel. I dag er Dønnet et dejligt naturområde med rig plante- og dyreliv, og det er en af Danmarks bedste botaniske lokaliteter. Bag mig ser I Badesøen, hvor der om sommeren er fyldt med liv af badende gæster. Ved Dønnet kan du også se Kimmerslev Kirke, hvor den nordlige side ikke er kalket. Det kan måske undre dig lidt, men sagnet siger, at den, som kalker nordsiden af kirken, vil være død inden årets udgang. Så derfor er den nordlige side ikke kalket. Hvis du vil besøge et idyllisk sted med masser af nostalgi, så skal du tage til Mosehuset. Det er en gammeldags købmandshal, der bringer kunden tilbage i tiden. Du kan også besøge Mosehusets dejlige pandekagehus, hvor man kan få lækre pandekager med fyld i. Vælg imellem både søde og saltede pandekager og nyd samtidig de smukke omgivelser. Her er alt, hvad hjertet kan begære af lækkerier, og så er der ovenikøbet nisser på loftet året rundt. Du kan også vælge at få et godt måltid hos Malerklemmen. Og hvorfor hedder det så Malerklemmen? Gården, hvor Malerklemmen ligger, hører til Svenstrup Gods. Godset skænkede et lille stykke jord til gården, som var klemt inde mellem to andre stykker jord. Det er i navnet Klemmen. Stedet er tidligere ejet af en kunstner, og deraf kom navnet Malerklemmen. De lækre æbleskiver, som serveres dagligt, har gjort spisestedet særlig kendt. Hvis du vil læse mere om Dønnet og området herude i Borup, så kan du læse mere på Visit Køges hjemmeside.